Nej, Niklas. Niklas er her ikke, jeg siger det til den. Niklas er her ikke. Du forstår Jeg ikke, hedder Niklas ikke er Ahmed, her. mand. Hvad med at kalde mig for Ahmed, fucking Niklas Mohammed. der? Jeg kan da kende dig på din stemme. Hold nu din kæft, Vi der. har Ahmed, Mohammed. Fucking åndssvagt. Lad nu barnet lege. Vi Du er en har Ahmed og frænder. Ja, Mohammed det er sgu og rigtigt. Det må de sgu Badouan, gerne. og så har vi Betul og this guy and this guy and boom. Det siger jo bare noget om dem. Ja, det gør det. okay. Så fucking uintegrerede mennesker kan virkelig tage folk, der ikke er integreret i vores samfund. Hold Det er jo din noget kæft, ikke det, jeg der. mente med det. Hold din kæft. Fucking For mig der. til at høre tøj, så skal du bare gå i stødtøj. Hold din kæft. Det Det gør er mig min mixtape, jeg tror på sidste år. life hos din kæft. Ja, 100p. Jeg kan ikke lide kartofler. Vi skal dø under mig. Perker fra. Jeg kan ikke lide kartofler. Jeg kan ikke lide chips. Jeg kan ikke lide pomfritter. Kan du lide mig? Ja, jeg kan lide mig. Du kan godt, du må selv vælge til skål og virkeligheden. Måske. Ja, en ny dansk kartoffel. Begge dele, Koster mand. 30 Jeg henter kroner. mine 30 fedtre, og de boller der er med. fedt. Det gør du sgu bare. Hold du din kæft, der, men jeg tror, jeg tager det til dig, din kæft. Men. Hvorfor fuck skriver ham det? De altid tror, at de er mig. Nej, de er kun Pager, du dig. lige sådan en halv. Shut the fuck up, you fucking Hvad siger du? faggots. Nemlig, endelig en, der er enig med mig, mand. Hvad du siger, din fucking klam perker, så En halv. Okay, jeg er helt ligeglad med dig nu. Jeg går hen og henter min hakke og hakker dig. kom du bare. Fucking hammer, hej. Kom bare du, din fucking Hammer, perker. hej, siger jeg til dig. Men giv dig en durum på vejen, okay? Og det er ordentligt aftalt, så slås vi efter. Kom Først bare, durum, kom så bare. slås. Kids, you better Buller. shut up before I get an Hold din admin. fucking perker. Do it. Get an admin, motherfucker. Her, det er ikke den der stemme, man også skal bruge. Kan du lige page sådan en halv million, eller? Undskyld mig. Jeg har What det. did you say? Hvad? Fuck, det er Ikke, det ikke, var det, jeg sagde ikke til den dig. der stemme. Den minder lidt om. Jeg forstår ikke, hvordan tjener de første 20.000 til at ranke op ind på den her serie?